Da BMW tilbage i 2013 introducerede den helt nye 3-serie, der lancerede man ved samme lejlighed en dieselmotor, en 2-liters diesel, som ydede 184 hestekræfter. Den kørte rigtig langt på literen. Og det var egentlig ret imponerende på det tidspunkt. Men BMW ligger altså ikke på den lade side, og selvom man ikke har introduceret en ny 3-serie, så forbedrer man hele tiden på den eksisterende. Og det betyder blandt andet, at ude i motorrummet på den bil, som jeg sidder bag rettet i øjeblikket, der ligger der stadigvæk en 2-liters motor. Det er den samme i princippet som den, man introducerede her for et par år siden, men nu har den altså fået 190 hestekræfter i stedet for de 184 dengang, og man kan køre 9% længere på hver liter dieselolie. Det er jo i sig selv imponerende. Men hvad der er nok så imponerende, det er undervognen. Og derfor har jeg valgt sådan et stykke vej, som det vi har foran os her. Den er nemlig temmelig ujævn, for nu at sige det mildt. Gearkassen er i øvrigt en 8-trins gearkasse, automatgearkasse. Men det er egentlig ikke så meget det drejer sig om. Lige det første stykke her, det er bare lidt snoet, men så kommer der et stykke vej, som er usandsynligt ujævnt. Og når man kommer ind på sådan en ujævn vej, så kan man jo sige, jamen se, her kommer vi ind på det. Den er meget ujævn, den her vej. Og jeg troede, at på grund af den lidt sportslige dynamiske affjedring, som der er på sådan en BMW, så ville det hele hoppe og danse, når jeg kom ud på det her stykke vej. Men resultatet er, som I kan fornemme det i øjeblikket, at det sker ganske enkelt ikke. Og det hænger sammen med, at BMW også har forbedret hjulophængningen. Man har givet den nogle nye støddæmpere, både fortil bag til naturligvis, og så har man afstemt det hele, sådan at den bilen på den ene side er meget sportslig og dynamisk. Når man kører på en motorvej, så ligger den snorlige på en fuldstændig plan asfalt. Og når man kommer på sådan en ujævn vej som denne her, så absorberer den altså ujævnhederne på en forbilledlig vis. Jeg er imponeret over, hvordan man er i stand til stadighed at forbedre tingene. Der er ikke tale om, at den har en adaptiv undervogn eller noget i den retning. Der er ganske enkelt tale om, at man har givet den nogle nye støddæmper med en ny støddæmperteknologi. Og det er altså årsagen til, at jeg kan køre på den her meget ujævne vej. Og egentlig have det rigtig fint, blive transporteret komfortabelt. Og hvis jeg så absolut vil rystes igen, det er ikke så slemt, men så har man altså muligheden for her i midterkonsollen at aktivere en Sports Plus indstilling. Så er jeg heller ikke noget ESP længere, men nu skal man altså ikke køre så hurtigt på det her stykke vej, fordi der er ikke rigtig den oversigt, der skal til for, at man kan køre hurtigt. Men når nu det går lige ud, så kan det i hvert fald demonstrere, hvor hurtigt den kommer op på de 80 km i timen. Havde det været for 0, så ville det tage lige under 8 sekunder. Fint nok, men nu skal vi altså ikke køre sidelæns igennem kurverne, når ESP'en er slået fra, så kan man faktisk gøre det, men det skal man altså ikke ligge at gøre på almindelig vej. Det må man gøre på en racerbane. Tilbage i en lidt mere civiliseret indstilling.